Og velkommen til 6464. I dag der skal vi prøve noget helt forskellige ting. Helt forskellige nyt ting. Vi kan købe nogle ting, og det smager vi. Det er blå chips ting. Det ligner egentlig, at vi fik et blåt mærke, og så rev vi det af for at spise det. Ja, altså hvis der er nogen, der kan oversætte det og det her. Det her. Det er fransk og betyder noget. Jeg ved, chips, det betyder chips. No shit, Sherlock. Sudsko. Gør det? Ja. Okay, sudsko. Blød. Det betyder blød sudsko. Blød sudsko. Pommes. Er det ikke? Det er Pompeii. Pompeii med tre violette. Tre violette sudsko fra Pompeii. Tænk lige over den. Illuminati! Nå, men der er ikke så meget andet at gøre, så prøv lige at se det her. prøv lige at se her engang. Det var bleg du er. Ja, også det. Forhåbentlig. Altså, prøv lige at se pisset, det ligner blot mærke. Det var for mig. Jeg blev snart placeret op på de øjenbryn. Miki, han flækkede sit øjenbryn. Ja, med den her lille ting her. Det var en vild kamp, det gik nogenlunde sådan her. Lad os prøve hinanden, okay. Nej. Skål! Awkward! Skål! Skål! Klink! Det er sådan en sjov eftersmag. Ikke dårligt faktisk. Det smager ikke af blot mærke. Han bruger sådan en smag. Jeg er kannibal. Jeg mener, jeg er Hannibal. Hannibal Rasmus er mit fulde navn. Okay. Jeg dømmer den en chips 405. Fordi der smager lige som almindelige saltchips, der er bare en lille smule brændt eftersmag eller sådan noget i den, ja, synes jeg. Måske så, er det brændt chips. Det kan godt være, det er brændt chips. Men hvis jeg skulle dømme her fra 1 til 10, så synes jeg, den er ret god. 10 til, når du har grisen. Og for så god dværgkrystal. Huh?